Er du stadigvæk ved den side? Det er mega nice. Hvad er det? Det ved jeg heller ikke. Er det ikke mega nice? Det er Google Docs. Er det ikke nice? Jamen, det er ligesom Word. Og præcis, synes du ikke, det her det er nice? Hvad skal man Det er bruge det Google til? Docs. Hvad skal man bruge det til? Det kan jeg ikke Nice. Det er Google Docs. Det er nice. Det er Google Docs. Synes I ikke, det er nice? Det er Google Docs. Er det ikke nice? Docs. Det her det er nice. Og så kan man logge ind og alt muligt. Er ikke også det der Google Plus U, det der... Er det ikke sådan Facebook? Jo, det er det er Google Docs. Synes I ikke, det er nice? Er det ikke bedre? Helt seriøst, synes I, det er Google Docs. Og hvad er det? Det er Google Docs. Jeg ved ikke, hvad det er. Er det bare sådan at skrive på Google? Det er Google Docs. Docs. Se, der er overhovedet ikke noget sejt overhovedet. Jo, det er mega Det er der altså mega sejt, der. Det er Google Docs. Så kan man se, hvad tid vi går ind på de der ting. Er det dig, der har været inde på det? Nej, det er dokumenter. Hvad? Et dokumenter. Ja, det, ja. Giv mig en så. Nej! Jo, Nilla! Nilla, du ødelægger. Vælg din sang. Hurtigt, vælg din sang. Vælg din sang, tryk på den, og så vælg din sang. Kæft, hvor du har været. Vælg din sang. Vælg din sang. Ja, jeg skal bare lige prøve noget. Jeg kan desværre ikke finde ud af det. Nej, det kan du ikke, fordi du er så vælg din Jeg er sang. 5 fra 9. Men fuck 9 kan jeg ingenting. Sidste. Hold kæft. Nu er jeg på porto. Hallo!